Hej folkens, og velkommen til denne her video, hvor i dag skal vi spille en Scissors Death Run. Glæder mig ikke til. Så, hvad skal vi bare gå ind, Victor? Ja, lad os gøre det. Moldy. Det kan jeg mærke, det her det bliver rigtig sjovt. Sådan der. Nu starting en free 2-1. Holy shit. Kommer nu. Okay, så jeg kan allerede se, at du har spillet noget af det her. Ja, der er. Hey, vent, det giver jo... What the... Jeg fik ikke noget is, Victor! Jamen, det skal man bruge. Ja, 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 Victor. Det... Ej, jeg ved, fuck. Ej, du er nu her. Har du aldrig prøvet det før? Nej. Jo, jo, det var den her, vi spillede. Var det? Det tror jeg, jeg kan ikke huske det. Jeg kan i hvert fald huske... Nej, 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 nej! Spin jump et eller andet, Fortnite. Jeg er på to ånd, vel det. That makes me sad. Wee. Lad være med at være så god, Victor. Nej! Pin! Jeg kan ikke klare fucking toren. Hvad fedt. Er du... Okay. Venter på hinanden alligevel. Man ville bare ønske, at der var et eller andet replay eller sådan noget. Ikke? Eller et eller andet spectator eller sådan noget. Som eller man måske gennem de der... Yeet! Oh my god, der er mere! Der er mere! Nej, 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 nej! Oh yes, sir! Yeah! Ui. Nice! Oh ja, det er rigtigt, jeg skal... Oh nej, det er ikke det her. Jo, det er det der med, at trapsene godt lige må dræbe en. I stedet for bare at gå op i. Irriterende, det er bare sådan... De må altså... Så kan du ikke sige til dem, at de faktisk skal dræbe mig? I ser godt, I kan godt se det der, kan I? Altså... Valle, hvis du allerede rager på toren, så er der altså langt vej ud. Rolig, jeg... Ja. Men det ville stadig være ret rart, hvis... I did it! I did it! Yeah. Nå, nu ved jeg godt, hvorfor at jeg ikke dør, Victor. Fordi man har jo... Oh, damn, Tom. Man har jo de der udødelighedsframes. Når man respawn... Victor! Gå væk! Så bliver jeg bare her. Det her, det passer mig helt fint. Videre. Det passer mig Nej, Victor! Jesus Christ. Ja, det var lidt dumt, det der. Det er så klog, Victor. Jeg gider ikke at vente mere. Så fald ned og dø noget mere. Ja, nu klarer de træer. Nej, Victor, lad være. Du er klar, fire. Nej, du må ej. Jeg... Femmeren. Ej, nej, Victor, jeg... Er han døv eller sådan noget? Jeg er helt døv. Okay. Der fik vi jo det svar. Hvis der var nogen, der ikke lige fik fat i det, så var det et nej. For han hørte lige, hvad jeg sagde. Okay. Huh. Woo! Damn, son. Damn, son. Træerne i first try. Det var meget sjovt, det var meget sjovt. Jo,
Men nu ikke mere that funny. Nej, jeg var så tæt på! Godt lavet hit. Og det er også lige meget. Jo! Det er godt. Ha! Godt hit! Det er så gældig. What? Nej! Hvorfor overlevede du det? Hvorfor overlevede du det? Kom igen. Tak. Du har syttet af dig, tak. Fuck you. Hvor tæt på du var for at skubbe mig ud i døden. Nej! Så laver du selvmord, da jeg skal være. Og jeg fik også de næste. Don't you dare! Nej, Vince! Hey, Vince! Silly Vince! Don't you? Til at have det her med.
nej, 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 nej. Jeg kunne godt tænke mig at sætte farten på de her impulses. Her! Jeg synes, du var tæt på. Det synes jeg ikke. Vil lige være klar den på first try? Ja, det gider jeg ikke at høre på. Okay, second try. Jebo! Hvordan skal jeg nogensinde klare det der? Hvor er du da i det mindste af en impuls? Ja, Anders. Bare sige, at der vil sige tak for dit